Hvad for helvede har du at sige til dit forsvar, knægt, hva? Lad være at blive skridt. Du skal bare tie stille, inden jeg slår hovedet af dig, din lille møgeunge. På politistationen. Jeg har nu bundet dig. Så kan du sidde der og tænke over, hvad du har gjort. Jamen, jeg har jo ikke gjort noget. Undskyld. Vi har nu en masse advokater herinde, og I vil alle svare mig helt ærligt. Synes I, at denne dreng er skyldig? Altså ikke for mit vedkommende. Jeg synes bare, han er skide grim. Ja, jeg skal så læse de her tekster op. Vil den lille dreng blive dømt til døden? Vil han nogensinde få politimanden overbevist om, at han skal lade være med at spise kridt? Fuck, det var hurtigt. Se med næste gang. Fortsættes. Not.